De var der alle sammen i dag. SCO, Kreidler og Puch Maxi. Knallerter fra det meste af landet skulle ræse rundt om Mossø. Eller ræse er måske så meget sagt, når det handler om veteranknallerter, som har lige så mange år i hjulene, som jeg har i benene. Oven i købet skulle de 2- og 3-hjulede over nogle af Danmarks største bakker. Så er det tid. 57 tændte kører og 57 tændte knallerter. Born to be wild og en lille smule torden i en hørm af totaksbenzin. Årets Mossø Rundt veteranknallertur er i gang. Det er Midtjysk Veteranknallerklub, der arrangerer rundt om Mossø på knallert, og det har de gjort i 30 år. Her er knallerterne ved at runde Mossø Østerende, og næste stop er Øm Kloster. Det er meget varmt i dag, og rigelige drikkepauser er indlagt. Det er en Puch Trillet fra 1983, bygget i Danmark faktisk, i Aalborg, op ved et firma, der hedder Reva. Det er egentlig også det sociale i det, der gør det. Altså nogle af os er motorcyklister også, og vores karriere startede på 2 hjul, som selvfølgelig med en knallert, altså da vi blev motoriseret i vores ungdom. Og så er det ligesom, vi går tilbage igen, og hvad havde vi som ung af knallerter? Det var jo... Hvad havde du som ung af knallert? Jeg havde Puch. Danmark har været et kæmpe knallertland fra 2. verdenskrig og frem til slutningen af 70'erne. Mere end 100 fabrikker har lavet knallerter eller dele til knallerter. Der er derfor ingen mangel på gamle maskiner. Så er turen nået til Klostermøllen, hvor der er sat tid af til en bid brød. Selvom gennemsnitsalderen er høj, er der også unge mennesker med. Det startede nok med, at min far han har haft sådan en gammel Yamaha, da han var ung. Og så tænkte jeg også, det vil jeg også gerne have. Og jeg synes alle de her scooter, der er i dag, jeg synes, de er lidt grimme. Hvorfor er du taget med på den her tur? Det er fordi min far han er nu i et års tid begyndt at interessere sig meget for specielt Yamaha 4 gear, gør dem så originale som muligt, og ja, så var det bare på tide, at jeg skulle begynde med ud at køre. Vi vil gerne have ungdommen kommer med os, fordi at når en gang vi falder fra, så skulle det gerne være nogen til at overtage vores klenodier. Til at købe knallert? Ja, lige præcis. Det er klart. Ja.